Så er jeg lige blevet færdig på mit studiejob, hvor jeg arbejder som hjælpelærer på et fag, jeg havde på første semester. Jeg kan tydeligt huske for 2 år siden, da jeg sad med det her fag selv, og jeg synes, det var voldsomt svært. Og nu banker jeg dem bare igennem på ingen tid. Der har der mindst været et fag på hvert semester, hvor jeg sådan har tænkt, det her, det kommer jeg aldrig igennem. Og altså, nu sidder man da halvvejs ind i uddannelsen og er kommet igennem det hele. Men man kan til gengæld virkelig også blive imponeret over, hvor meget man kan lære på kort tid. Ja, præcis. Når man selv sætter sig for det, og emner, som virkede fuldstændig uoverskuelige. Hvis man bare lige sidder sammen i en studiegruppe og virkelig går i dybden med det sådan en hel dag, så kan man virkelig gå fra, og så føle, man har fået noget ud af det. Og det er virkelig fedt. Så det er jo en branche, der er relevant, og der hele tiden er i udvikling, og som der er brug for. Jeg synes også virkelig, det bliver ærget, at nogle af de forskere, vi har til at undervise os, er jo, altså nogle af dem er jo nogle af de førende forskere inden for deres felt i verden, og altså de anerkendte forskere, der laver arbejde, der for det første virkelig giver mening, men også altså nogle gange er revolutionerende, og vi har forelæsere, der får altså millioner af euro i EU-støtte til at lave det, de laver, fordi at de kan se, at det er noget, der giver mening. Altså, nu kan jeg jo sige, at det er jo ikke nogen hemmelighed, at der ikke er så mange piger, der læser det her studie. Men det synes jeg slet ikke, man skal lade sig afskrække af. Jeg havde personligt ikke så mange drengevenner, inden jeg startede, men har jo virkelig faldet til ro i det, og har sætter virkelig pris på alle de gutter, jeg har omkring mig. Så det synes jeg bare, man skal springe ud i alligevel. Det er nogle fede typer, der vælger at læse til ingeniører, synes jeg. Ja. Det er jo virkelig sådan nogen, der sørger for, at der er plads til alle, synes jeg. Og sørger for at få alle med i fællesskabet. Så hvis man er et socialt menneske, der er nysgerrig og godt kan lide matematik og fysik, så skal man læse til elektroingeniør. Jeg skulle egentlig have været til undervisning her fra 12 til 4, men mit forelæser er blevet syg, så det er blevet aflyst. Så nu sidder jeg lidt og overvejer, om jeg skal lave lidt selvstudie, og så bare selv kigge på de opgaver, vi skulle have lavet i dag. Eller om jeg skal lave en aflevering, jeg har i et andet kursus til i aften. Men problemet er lidt, at jeg lige har fået det nye FIFA, og jeg kan faktisk godt finde på bare at spille det i stedet for.